Velkommen til den her video, og i dag så skal vi passe katte hos min veninde. Så vi skal afsted. Ja, mand. Så skub på. Ja, vi kaster den lige på, for vi orker ikke at tage den på, vel? No. Jeg kommer til at spare for lidt af vores liv. Vi prøver igen, for det virkede ikke. Og så... det var godt det der. Gør den her skub på. Og så, hvad er vi klar til at gå? Mor, hallo. Ja. Nu venter vi bare lige på min langsomme mor. Som i går. Nu kan jeg se min mor i hurtig speed, mens hun laver sit banana noget, ikke? Imens hun ligger på toilettet. Så skal du bare spille løs. Det er så køleskabet. Kommer lige med. Speed. Jeg gør dørene, så vores lille hund ikke gør. Speed er videre. Jeg skal nå det hele, inden jeg er færdig med at tisse. Ellers så falder der brænde ned. Eller kan jeg lægge sur? Eller er det? Nå. Jeg var næsten færdig. Vi skal så meget have vand til turen. Det er vildt varmt udenfor. Nu skal vi inden for at passe nogle søde små kat, som bare lige skal fra vores kul en gang. Sådan. Tasken er pakket. Sådan ned. Upsi. Klar. iPad. Yes. Se. Telefonen. Jeg pakker. Ja. Der skulle stå der og tage. Jamen, hvor er den gået i speed med mig rundt og set alt det, vi har pakket? Ja, det er så gætter nu til. Okay, så skal vi se mig vaske fingre. Vi starter med at stille vandet. Og ikke mine sokker, jeg har lavet på TikTok. I kan se det på TikTok. De her sokker i vand. Okay? Eller, det er ikke sokker, det er hurtigt ting. Og så har vi noget sæbe. Så gør vi bare lige den her hurtigt. Det lugter vin. Jeg skal ikke spørge, hvordan jeg ved, hvordan vin lugter. Ja, min ven. Min mors ven. Yeah. Det er ikke noget vækker. Og nu børster min tænder i baggrunden, som jeg også skal. Det gør vi også her. Eller, vi går lige ud, og vi skal ikke se på min mors grimme mund. Du slukker vandet. Nope, vi gør not see that. Så bare skal vi bare tage dig herud, fordi min mor har optaget på toilettet. Okay, der er alt for bare den. Og den skal bare stoppe med at køre nu.
og for hele altså. Har vi lige noget køkkenrulle? Hvorfor er der tæt på mig? Det er slet det krævende, men gør det filmer på TikTok. Okay. Nå ja, nu tænker jeg nok derude. Altså, hvis du gør det her, vi går ind og følger dig, Lærke, så sig nu, hvad du hedder. Det kan du godt. Jeg hedder Rose River Dragon. Rose River Dragon. Boom. Og kryb bare ind. Nej. Det er sådan. Hvad sker der med de sokker? Og lav lige min vandmelon. Nå, jeg er stadig pizza. Ja, det er lidt, hvis jeg skynder os over til pizza. Jeg og den her tandpasta kan man ikke få mere. Så den er nu tom. Men heldigvis har vi en god ven, der kommer fra USA. Yeah. Med tre ekstra tuber. Hvorfor søren er den gået ud i hele Europa? Den er så lækker. Uden fluer. Kiss my fluer. Face. Kiss my face, hedder den. Eller, Kiss my face for... Og der er tea tree oil i, og der er politi. Det lyder simpelthen så sundt. Du regler ligesom ikke mere for det, vel? Nej. Er du væk? Man behøver da ikke være begejstret kun for de ting, som man skal reklamere. Det er bare fordi, du har tømt den. Det er sgu ikke min skyld på bundeskurs. Du puster med tænderen, jo! Det er sjovt. Au! Okay, vi laver penge på min mor, okay? Vi laver sådan, at jeg ser min fortand og rokker hele vejen derhen. Og ser, jeg havde altså turbode, og jeg blev klar. Ja, men jeg er ikke klar, kylling. Så nu har jeg bare tænder. Fortjen, du bør sætte tænder før, ikke? Hvad? Du har også børstet tænder i. Altså en halv, en tand i hvert fald. Hvad skal vi gøre om bilmanden? Akko, wow! Vi må satse på, at han kan klare det. Nej, altså, du er også klar nu, ikke? En lille hånd. Ja, okay. Den lugter lidt. Okay, så vi ikke kan finde kanderen. Vi har en nøgle, vi skal bare ind. Det ligner da, at du har faldet så. Både på den og den, at du har fået et slag.
Det er fint. Vi holder øje med det. Og så må vi lige... Jeg har bare ikke noget. Du har din telefon med, jeg har... Hallo. Smadret, vi er klar. Hallo. Ja. Vent lige 2 sekunder. I have this. Ja. Du gør det. Der er stadigvæk vodt på kæ... Au, en fortsæt. Ja, jeg kommer til at snakke sådan her, fordi min fortan gør latterlig ondt. Det er ikke skidesmart. Nej. Og det er heller ikke særlig... Er det altid stik? Jamen tog du med fra kæmpe? Jeg vil gerne ud for, hvad hedder det, spider-altingen. Der er det også spider herude? Jeg går ned. Jeg går stadigvæk ned. Ja, på en af mine TikToks gemte vlog. Ja, hun hopper på den. Jeg afser det, når jeg har pizza inde i hånden. Men hvordan får jeg det til at ligne, at den kan rulle? Sætter en falsk tand på. Men lige må jeg skal have en hårbørste. Meget vigtigt, at jeg skal have en hårbørste. Jeg skal have alle mine hårprodukter med. For jeg skal ordne mit hår med dem. Vi skal i hvert fald bare have mit yndlingsprodukt. Så. Okay, så er jeg 2 hårbørster. Ja, jeg er kritisk. Hvor er der en anden hårbørste? Hvor er der en lyserød hårbørste, mor? Hvor? Sidst så jeg den på TikTok. Sidst så jeg den på dit bord, så jeg kiggede lige på dit bord, og jeg fandt den på dit bord. Okay. Og så... Min skyld. Den sidste ting. Ja. Den her. Så mange her ting bruger jeg. Og min tand! Ja. Ja. Nå, lad os bare komme ind. Okay, nu gør det virkelig, virkelig ondt. Seriøst. Virkelig. Er det nederst eller øverst? Øverst. Men i det sidste var det nederst. Ja, men nu er den her. Må jeg lige prøve at række om den? Den gør bare virkelig ondt. Men så skal vi måske også forbi en tændlæg. Det ved jeg ikke. Efter jeg spiste pizza. Jeg kan ikke snå. Ja, jeg kan købe den her. Nej, for... Det er din straf. Mor, jeg vil gerne have en krammer. Ja. Jeg vil gerne have en krammer. Hvad har du taget med? Alle mine hårprodukter. Så kom jeg for en krammer, din lille, fantastiske musik. Hun kan ske. Må lige så skal jeg nå. Jeg vil gerne have en krammer. Jeg skal kigge på en. Hvad man kan få som mor. Nej, jeg troede lige, du havde glemt din kasket. Det går ikke. Det kan jeg ikke engang. Nej, men mor, hjælp mig lige. Kan du ikke prøve den her ned i din kasket?